Hej alle sammen. Endnu en episode af Miljøstyrelsen. Af Miljøstyrelsen Grønne Juleplaner. Yes. Her er dagens gave, Røm. Tak skal du have, Mo. Ja. Dagens gave er faktisk vigtig. Den er faktisk rigtig vigtig. En lær på mad. Især for unge mennesker som dig. Og en deo roll-on. Ja. Det siger du til mig, at jeg lugter? Nej, det siger jeg ikke. Men jeg siger til dig, at prøv at kigge på den en gang. Fordi kender de her små mærker? Det ene, det er sådan en blå krans. Og det betyder, at du får ikke allergi af at bruge. Det er Astma Allergiforbunds mærke for, at der ikke er parfume og sådan noget. Okay. Og det andet, det er svanemærket. Du siger, at det ikke er noget, der påvirker miljøet. Okay. Og der er simpelthen så mange, der får parfumeallergi. Og når du først har fået det, så slipper du aldrig nogensinde af. Så alt det, du putter på kroppen, altså som rører din hud, som for eksempel en deodorant under armene og noget på læberne og sådan noget, tag noget uden parfume i. Og hvis du rigtig gerne vil dufte af noget, altså af noget et eller andet, så brug det på tøjet. Okay. Så parfumer, brug det på tøjet, og så det her. Okay. Fiske på huden, sørg for, at der ikke er parfume. Alright, det vil jeg da huske. Okay. Og så er der faktisk sådan en app, der hedder Kemiluppen. Der kan du scanne, når du står nede i butikken, altså jeg ved sgu ikke rigtigt, om det her det er godt. Så scanner du bare stregkoden. Okay. Og så kan du se, at den er A-mærket. Ja, der er ikke noget parfume i. Okay, hold da op, der er en masse. Så den har fået A hele vejen igennem. Og så kan du ligesom se nede i butikken, okay, det her er et produkt, som jeg risikerer at være kræftfremkaldende med. Den hedder Kemiluppen. Okay, det er downloadet lige. Men tak. Ja, velkommen. Tak for det. Okay, god jul. God jul.